Velkommen til Introduktion til maskinlæring, eller på engelsk machine learning. Så mit navn det er Morten Mørup, og jeg er lektor ved sektionen for kognitive systemer ved DTU Compute. Så hvad er machine learning? Jamen, Alan Turing i 1946, han sagde, at vi ikke er i stand til at svare på, om en maskine kan tænke, da termerne tænkning og maskine ikke er veldefineret. Vi skal snarere spørge, om en maskine kan efterligne et menneske. Og så foreslog han, at vi skulle overveje maskiner, der lærer ligesom børn. Arthur Samuel i 1959, han sagde, at machine learning er forskningsfeltet, der giver computer evnerne til at lære uden at blive eksplicit programmeret. Og det han kiggede på, det var et computerprogram til at spille dam, som man fik til at spille mod sig selv 10.000 gange og dermed lære, hvilke positioner var gode og dårlige baseret på, hvad for nogle spil, der blev vundet og tabt af de her damspil. Tom Mitchell i 1999 han har forklaret, at et veldefineret læringsproblem det er et computerprogram, der siges at lære af erfaring E med hensyn til nogle klasser af opgaver eller tasks T og performance mål P, hvis dens evne til task T som mål ved P forbedres med erfaringen E. For damspillet gælder således, at erfaringen det er de 10.000 spil. Opgaven eller tasken her det er at spille dam, og vores performance mål er, om der bliver vundet eller ej. Så hvad kan maskinerne bruges til? Jamen, vi taler typisk om superviseret læring og ikke superviseret læring. I superviseret læring, der har vi inputdataet, og så har vi også eksplicit givet fra en eller anden, hvad outputtet er. Og så vil vi gerne lære en model, der kan tages fra inputtet til outputtet. Så hvis vi har forskellige klasser her i outputtet, så har vi et klassifikationsproblem, og hvis vi har kontinuerlige værdier her i outputtet, så har vi et regressionsproblem. I ikke superviseret læring, der har vi ikke nogen, der fortæller os, hvad outputtet er, så vi kun givet inputdataet. Og det vi så gerne vil, det er at finde mønstre i dataet. Det er også kaldet eksplorativ analyse, og dermed karakteriserer datadensiteten. Lad os prøve at tage et konkret eksempel. Så lad os kigge på et af de allermest berømte maskinlærings- eller datasæt her, og det er Fisher's Iris Data. Ronald Fisher han var en statistiker, og han kiggede på det her datasæt af 150 irisblomster, hvor der var målt sepal længden og bredden, og petal længden og bredden. Og derudover så var der så tre forskellige typer af irisblomster, Iris setosa, Iris vesicula og Iris virginica. Så det kan repræsenteres som et datasæt, hvor vi har observationer nedad her, og så er de forskellige egenskaber af blomsten målt her. Så hvis vi kigger på det her som et klassifikationsproblem, jamen så kan vi sige, at vi kigger nu bare for at være lidt simple her, vi kigger kun på sepal længden og bredden, og så har vi så som vores output her, hvad er det for en blomstertype. Og nu vil vi så gerne lave en model, der kan tage os fra målinger af, hvad en sepal længde og bredde er, til at prædiktere, hvad er det så for en irisblomst, vi har mere at gøre. Der kan vi bygge en simpel model, en mere avanceret model eller en meget avanceret model. Hvis vi kigger på det her som et regressionsproblem, kunne vi for eksempel kigge på, om vi kan ud fra sepal længden og bredden, om vi så kan prædiktere petal længden. Så kan vi så igen lave en simpel model, en mere avanceret model eller en meget avanceret model. Hvis vi så kigger på ikke-superviseret læring, jamen så har vi ikke noget output givet. Så har vi kun input-dataet, altså det kunne så her være sepal længden og bredden. Og så vil vi gerne prøve at karakterisere datasættet, finde mønstre i datasættet og dermed se, hvordan data opfører sig. Og så det kan vi lave en simpel model, en mere kompliceret model eller en meget kompliceret model. Så her der har vi et problem, og det er, hvad er det for en model, vi skal bruge? Og der har vi brug for at styre modelkompleksiteten og lære ud fra data, hvordan vi bedst karakteriserer datasættet og løser de her problemer her. Der har vi nogle guidende principper. Der er loven om parsimoni, eller lex parsimoniae, som sagt af William of Ockham, som siger, at for to modeller med samme prædiktionsevne, så foretrækkes den simplere model. Eller som Albert Einstein har sagt, alt skal gøres så simpelt som muligt, men heller ikke simplere end det. Så vi skal altså på en eller anden måde styre her og kunne finde ud af, hvordan vi finder den rigtige modelkompleksitet. Til det bruger vi krydsvalidering. Så hvis man skal sige, hvad machine learning er i én sætning, så er formålet med machine learning at minimere generalisationsfejlen. Så hvad er generalisationsfejlen? Det er graden med, hvilket machine learning metode i gennemsnit vil fejle, når den evalueres på uendelig meget nyt data. Jamen, vi har ikke uendelig meget data. Vi har kun et endeligt datasæt. Og her bruger vi så krydsvalidering som en metode til at kvantificere den her generalisationsfejl fra det tilgængelige data. Så vi kan kigge for eksempel på holdout-metoden her, hvor vi splitter vores datasæt ind i nogle træningsobservationer og nogle observationer, som vi tester på. Så hvis vi gør det i vores klassifikationsproblem, så tager vi nogle af vores observationer ud, de er markeret med et rødt kryds, og så træner vi vores model på de resterende observationer og evaluerer dem på de her testobservationer, vi har taget ud. Det gør vi for vores simple, mere komplicerede og meget komplicerede model. Det samme kan vi gøre her i regressionsproblemet, hvor de blå observationer er træningsobservationerne, de røde er testobservationerne, og dermed se, hvordan vores simple model fejler, hvordan vores mere komplicerede model fejler, og vores meget komplicerede model fejler på testsættet. Det samme kan vi selvfølgelig gøre i vores unsupervised setter, hvor vi prøver at karakterisere datadensiteten og evaluere her på testpunkterne, hvor godt vi karakteriserer testdataene med vores trænede modeller.
Og igen, her ser vi så ligesom, hvad er densiteten, og dermed, hvor godt vi karakteriserer de her testpunkter. Så erfaringen her, det er mængden af data eller antaget observationer. Opgaven eller tasken, det kan være klassifikation, regression eller densitetsestimering. Og performance, det kan være, hvor godt vi prædikterer klasser, de her continuous output-værdier, eller hvor data optræder henne. Og hvis vi kigger her på vores krydsvalidering og vores estimerede generalisationsfejl her, jamen så ser vi i alle de her tilfælde her, at det er den her model i midten, der er den bedre model og den rigtige kompleksitet i forhold til de modeller, vi har testet og bruge på de givne datasæt. Tak for opmærksomheden.